Jeg synes egentlig, at de store lommeregnere i vindmølleindustrien, det gør slet ikke noget rigtigt. Altså ingenting overhovedet. Men på en eller anden måde, så er det også forfriskende, at fru Mette Bock, hun mener, de udmærkede aftaler, vi har lavet om et udmærket kompas, og det spørgsmål, mange af os stiller, det er, hvor er den store lommeregner, når det gælder størrelsen på den store lommeregner? Klar,